Så er det den sidste dag, Galibier sydfra. Der er cirka små 40 km til toppen herfra. Jeg glæder mig, jeg havde rigtig gode stænger i går. Det var en vild oplevelse at køre Daniel. Fuldstændig vanvittigt. Jeg er meget spændt på, hvad der vil ske. Jeg synes, benene er gode, trods grotesk nedkøling i går, hvor de blev fuldstændig frosset sammen som fryselamer. Vi glæder os til opstigningen. Vi glæder os til at indskrive os blandt de allerstørste mestre. Og det mest legendariske bjerg er dem alle måske Galibier. Okay, de første fire etapper vandt jeg, og det var fantastisk fedt. Mega hårdt. Nu er den her sidste etape, som er enkeltstående. Jeg kan ikke mere. Jeg har ikke mere psykisk overskud. Anker er opsat på vinden, kan jeg mærke. Turens sidste dag. På trods af, at jeg er blevet nummer 4 alle de andre dage, så bliver nummer 1 i dag. Jeg kører simpelthen fra HC, fra Burkhardt, fra Anker og i den grad fra Lander. Andre dage har HC sat os noget så eftertrykket på plads. Det er trøvfuld og deslige. Det må ikke ske igen. Recepten er klar. Det er angreb fra bunden af, hvor det begynder at blive stejlt. Simpelthen kører den stenhårdt. Der to make a choice. Øjne blå som Frankrig siger. Stærk som forret vil svimme. Jysk er sin, men verdensmand. Ingen er så god som mand. Let's break your show. At feltet gav gas ned i dalen. Han er størst på top og tinde. Selv at han kan sidste dag, sidste bjerg. Tanken klar, planen stram. Ingen er så sej som ham. Jeg stod der, jeg så, at han var først på bjerget i land. Sveden sprang og kan som ham vel i morgen. Kæmpe, kæmpe comeback. Panzerwagen. Jakob Burkhardt. Jeg tror, jeg ved, hvordan de her hjælperytter har det, der rammer bjerget i den røde zone. Stedet, hvor konger står for forfald, trækker Team Kampmann. Døber bjerget klinisk farmakologisk, slider sig op. Jeg skulle hilse at sige, at det går opad her. Det er et bjerg, der giver genlyd i Tour de France sammenhæng. Minut 52. Copy. 1992 Capucci. 1996 Ries. Og nu Jakob Burkhardt. Hamrende op med sin hvide ryg og sin brune muskel. Den ryg gør han gul nu. Gule trøje og de hvide sænder. Lidt der. Det er nu. Så kører han igen. Ries igen. Ries alene igen. Han giver det alt. Ries. Utroligt godt kørt. En fejl i vanskeligheder. Olano i vanskeligheder. Han smider dem simpelthen ned som pære fra et træ i efteråret. De kan jo ikke engang sidde på julehår sammen. Blændende kører. Han kører så simpelthen op blandt de allerstørste Ries. Jeg har holdt cirka et minut til dem. Man kan se, at det kommer ikke til at blive hentet på det her stejle stykke. Bagved ligger Søren Burkhardt. Hammerne op mod Galibier. Og Ries hænger. Ries i vanskeligheder. Ries er sat af. Eller er han kørt? Ries er kørt fra gruppen. Ries er kørt fra Indurain-gruppen.
Det er det, han er. Han kører fremme her, øverst i svinget, har fået hul ned til Indurain, ned til Onsø, ned til Charlebert og Sylle. Så venter vi på Ries. Fortsat alene. Her godt ind på Crête de Luz. Mens der spurtes bagfra. Så det bliver ikke meget, han får smidt Sylle af. Ja, Sylle, det er 5 sekunder til Sylle. Men lad os se, hvor meget det bliver til Charlebert. Og man må sige, at Ries har virkelig gjort, hvad han kunne. Og han ser virkelig brugt ud, Charlebert. Han ligner en mand, der ligger og banker i en brænding. Et dræbende, vanvittigt tempo. Det var også fordi, Anker sagde, det ikke ville blive hårdt. Så tænkte jeg, det kommer sgu da an på, hvor hurtigt man kører. Vi gør det der. Sidste 500 meter, 12,6. Han stiger lige op i himlen. De ved, den gule fare lurer bagfra Indurain på jagt nu efter dem. Indurain smider tungen frem som en myreslure. Indurain spiser grådet alle de sekunder, han kan. Og det, der gør ondt, det er nu, at Indurain igen har sat sig foran, som i går. Det ved vi. Det koster. Nu er det med at hænge på. Det er sejt. Det er stejlt. Den gule trøje og de hvide tænder. Den mørke muskel er virkelig lukket op nu. Ja, man trækker vejret lette. Og den acceleration der til sidst for Indurain, der var frygtelig. Indurain vil have samling. Som sædvanligt ser det glidende let ud for Indurain. Mere hakkende for Sylle. Og det er Pariccio, der er sat af Ries. Og nu ligger foran Indurain Sylle. Ja, eller også har han lavet sig falde tilbage simpelthen for at hjælpe Indurain. Kan det tænkes? Så er Indurain måske i vanskeligheder. Det kan godt tænkes. Miguel Indurain. Kongen af tiden. Ham, der har siddet på de her discipliner i de sidste 5 år af Tour de France. Måske på vej mod fald. Dagens vinder. Ingen tvivl om det. Luc Leblanc. Men en anden sejr her. De er igen. De har været her flere gange. Men her er altså afslutningen. Tak for en fed tur, dreng. Stor mester. Kongeligt. Kongeligt. Her er nedkørselen fra Col du Galibier. Det her, det bliver så hjernedødt. Det er formentlig nok det fedeste stykke nedkørsel, vi har haft overhovedet. Ja, se. Se, hvor er det, vi er henne? Mont Genèvre. Det her klipper vi ud. Et dræbende, vanvittigt tempo. Op over der kamp. Ries slår ud og kigger. Mere for at tage bestik af gruppen. Bare rolig, bare rolig. Jeg tror, det er Luc Leblanc, han skal have under opsigt der. Det var tydeligt. Og det er fræk gjort. Ja, det er jo indtryk af fuldstændig overblik over situationen, at lade sig glide ned i denne her situation. Virkelig nonchalant. Jeg kører han frem igen, så let som ingenting. Det er da utroligt. Og han kører selv. Ries angriber. Ries angriber den gule trøje angreb direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Ja, han leger med. Så kører han igen. Ries igen. Ries alene igen. Han giver det alt. Ries. Utroligt godt kørt. Planlægningen, Anker og den gule trøje. Prøv at se. Vi glæder os. Det var en fantastisk tur. Vi glæder os allerede til næste gang. Næste år, hvor vi skal køre Mont Genèvre og CSDR. Hvad er det med de to bjerge? Det er genklang i historien. Coppi 52. Capuzzi 92. Bjarne Ries 96. Thank you.